Når vi har brug for hjælp, ringer vi til politiet. Og politiet håndhæver loven gennem en bred vifte af opgaver. Forestil dig et liv uden politiet, hvor utrygt det vil være. Jeg kan også lige forestille mig, at når vi ser politiet, der kører bil, så opfører vi os lidt bedre. I dag har vi en gæst, der hedder Bjørn Bay, og vi glæder os til at snakke med dig. Velkommen til. Goddag. Og til alle jer, I siger Narlo også. Bjørn, du er født i Hillerød, 55 år, politidirektør i Grønlands Politi, mere end 15 år. Begge dine forældre de er danske, men siden du var barn, har du haft Grønland i dit liv. Det er rigtigt. Ja, først vil jeg gerne spørge, hvem er Bjørn? Hvordan kan du fortælle om dig selv? Det er et meget bredt spørgsmål, hvem jeg er. Jeg er nok sådan i bund og grund forholdsvis privat. Jeg prøver at adskille mit arbejde fra mit privatliv, uden at jeg egentlig uden at det på egentlig er sådan påfaldende. Men jeg sætter pris på, at når jeg er på arbejde, så er jeg på arbejde, og når jeg er privat, så er det bare Bjørn og ikke politidirektøren, der er måske på café eller er på jagt med nogle gode venner eller med min kæreste. Hvad med familien? Jeg bor sammen med min kæreste, Rasmus, og har ellers min familie bor i Danmark. Der har jeg en lillebror og en svigerinde og en nevø og en niece, og så har jeg min mor, der bor i Nykøbing Falster. Bjørn, du flyttede til Qaqortoq for 50 år siden. For 50 år siden, der var du 5 år. Grønland mødte du første gang. Hvordan kan du huske det? Altså, jeg kan huske det meget, meget tydeligt, den første flyvetur, både fra Kastrup til Kangerlussuaq, for det var første gang i mit liv, jeg skulle op i en flyvemaskine. Og så kan jeg huske, hvordan vi kom op i den noget mindre DC-6, der fløj os fra Kangerlussuaq til Narsarsuaq. Og det, der virkelig gjorde indtryk på mig, det var at skulle op i en helikopter fra Narsarsuaq til Qaqortoq. Den rejse står mig meget, meget tydeligt og klart. Jeg er ikke sikker på, at jeg kan huske, at vi ankom til Qaqortoq. Men jeg kan huske tiden lige efter. Vi ankom lige omkring årsskiftet 1975-76, hvor der var rigtig, rigtig meget sne i Sydgrønland. Og det gør altså indtryk på en 5-årig fra Nordsjælland, at komme til et område, hvor man kunne lave så store snehuler, at man kunne gå rundt inde i dem. Så de der første måneder i Qaqortoq, for mig, der var det især sneen. Kælke i fjeldet, gå ud på langrand med mine forældre og min lillebror. Det er noget af det, som er de mine første minder fra Grønland. Du var 5 år, da du kom til Grønland. Hvordan kom det til dit hjerte? Jeg vil sige, altså, i den alder tror jeg nok egentlig mest, at jeg har taget det som en naturlig ting. Grønland har altid fyldt meget i vores hjem, altså også før vi flyttede til Grønland. Det skyldes, det er min fars side af familien. På min fars side af familien har man rejst i Grønland helt tilbage til min oldefars tid. Min oldefar deltog i frem- og rider-ekspeditionerne til Nordøstgrønland og Nordøstcanada lige omkring århundredeskiftet 1800-1900. Og det har nok givet min far Grønland i blodet. Min far tog til Grønland som 18-årig og arbejdede for KGH i Uummannaq i et års tid, inden han fortsatte en karriere i søværnet og bagefter i politiet. Så i 74 der blev hans sommerassistance her i Nuuk som ung politimand. Og efter nogle måneder her i Nuuk besluttede han sig for, at det virkelig var ham at bo og arbejde i Grønland. Og så tog han tilbage til Danmark og aftalte med min mor, at vi skulle flytte til Grønland. Jeg ville lyve, hvis jeg sagde, at min lillebror og jeg som 3- og 5-årig havde ret meget at skulle have sagt. Det havde vi ikke. Men de var enige om, at vi skulle flytte til Grønland. At det blev Sydgrønland, at det blev Qaqortoq, det var nok egentlig tilfældigt. Fordi mine forældre havde lidt den holdning, at der er ikke noget sted i Grønland, de hellere ville være end et andet sted. Fordi de havde jo ikke familiemæssig tilknytning til Grønland.
Så det blev Qaqortoq, fordi at det var det, der lige på det tidspunkt, hvor der var en ledig stilling i politiet til min far. Og det er ligesom årsagen til, at vi pludselig stod i Qaqortoq. Der er ingen tvivl om, at det, der gik i hjertet på mig som helt lille, det er nok egentlig det, som også er i hjertet på mig i dag, og det er naturen. Der er ingen tvivl om, at hvis jeg kun må nævne én ting, så er det den grønlandske natur, der er årsag til, at Grønland fylder så meget for mig. Det var det, jeg kunne mærke som barn. Det fylder stadigvæk noget for mig nu. Det, jeg så har opdaget som voksen, det er, at der er andre ting end naturen. Menneskene og kulturen er jo også noget, jeg sætter utrolig stor pris på. Men det første, der gik i blodet på mig, det var den grønlandske natur. Det som helt lille at få lov til at komme med ud og fiske. Jeg tror, min første fisk som 5-årig, det var en uvak. Men det var, den dag i dag, tror jeg, har jeg stadigvæk billedet af mig og den her fisk. Og så ligesom fortsætte med torsk og fjeldørred og så videre og så videre. Ikke? Og begynde, da jeg blev gammel nok til det, min far lærte mig at gå på rybejagt, skyde abba på fjorden. Så det har altid været naturen, der har fyldt rigtig, rigtig meget. Hvorfor tror du det? Altså, i bund og grund er det jo nok, fordi jeg bliver præget af mine forældre. Det vil jeg gætte på, fordi det har også betydet meget for mine forældre. Men jeg har bare altid godt kunne lide det fredfyldte ved at gå meget gerne alene, eller sammen med en god kammerat, eller med en kæreste, og gå i naturen, og ikke sige ret meget, men bare fornemme den stilhed, der er i naturen, samtidig med, at det er storslået. Og det kan jeg huske, det var også noget, jeg satte pris på allerede som barn. I kom til Grønland i 75, men nu er du 55. Hvordan årenes løb har du været i Grønland? Vi startede som sagt, da jeg var 5 år nede i Qaqortoq. Efter 5 år i Sydgrønland, så talte mine forældre om, at det kunne være spændende at opleve noget helt andet Grønland. Og så søgte min far stillingen som politimand på Pituffik. Tidligere, dengang hed det jo Thule Air Base, men på Pituffik-basen. Og den fik han. Så fra 1980 til 83 boede vi på Pituffik. Det er jo stadigvæk Grønland, naturmæssigt. Men det er absolut ikke særlig meget Grønland, hvis vi taler kultur. Det er ikke bare amerikansk kultur, det er amerikansk militærkultur, som jeg oplevede på basen. Og som en 10-13-årig dreng, så var det vanvittigt spændende. Jeg havde det meget fint med at flytte fra Qaqortoq til basen. Jeg savnede mine gamle skolekammerater og andre kammerater i Qaqortoq. Men alt det nye på basen, det gjorde lidt, at savnet det var til at bære, fordi jeg oplevede så mange andre spændende ting. Og heldigvis så havde mine forældre den holdning, at når vi nu boede på en amerikansk militærbase, så var det vigtigt at benytte lejligheden til, når muligheden var for det, at komme ud i det, skal vi kalde det civile Grønland. Min far havde en del arbejde i Qaanaaq, i Savissivik, Siorbaluk og Moriosak dengang. Og når han rejste ud til de steder, så sørgede han simpelthen for, at enten min lillebror eller jeg kom med. Og så var det så typisk sådan, at jeg boede hos den lokale kommunefoged og legede med hans børn, mens min far og kommunefoden var ude og arbejde. Så på den måde så bibeholdt vi som familie i et amerikansk militært kulturelt system, der bibeholdt vi kontakten ud til det civile Grønland. Og havde rigtig, rigtig mange venner, der kom forbi fra området omkring basen, det civile område omkring basen, som kom forbi, når de rejste igennem Pituffik. Og vi fik også indimellem besøg fra Sydgrønland. Men i 83, der besluttede mine forældre sig så, at 3 år på basen, så skulle vi prøve noget andet. Og der nu er jeg jo blevet så gammel, at jeg så godt kunne huske, hvad det var for nogle drøftelser, mine forældre havde. Ikke? Og jeg vil sige, der var nok en primær årsag til, at vi flyttede fra basen dengang, og det var mig. Jeg var blevet 13 år, jeg var kommet i puberteten, og jeg skulle for det første til at gå op i det, der svarer til grønlandsk 8. klasse,
hvor læreren meldte ud, at sådan noget som fysik og tysk, det ville han have lidt vanskeligt ved. Og mine forældre havde holdning, at det skulle ikke gå ud over deres børn, at de synes, at der var et spændende sted at bo. Og så vil jeg også sige, for en dreng i puberteten, der er Pituffik ikke måske verdens smarteste sted at bo. Der har man nok behov for lidt flere input fra mange jævnaldrende. Og på basen var vi altså kun 4 børn i forskellige aldre. Så beslutningen blev at rejse fra Pituffik. Og så var min forældres drøftelse, det var, skal vi så rejse tilbage til Sydvestgrønland, eller skal vi rejse til Danmark? Og længe fornemmede jeg, at planen faktisk var at rejse til Sydvestgrønland. Indtil min far han meldte ud, at hvis han nu skulle være helt ærlig, så havde han behov for at, efter i 8 år at have haft det, der hedder rådighedsvagt i politiet. Det er den måde, man arbejder på uden for Nuuk. Så har man simpelthen vagt hjemmefra, når politistationen er lukket, så hvor han kunne blive tilkaldt på alle tider af døgnet. Han havde simpelthen behov for at prøve at komme ned og arbejde i et system med en fast vagtplan. Og derfor så blev beslutningen faktisk, at vi tog til Danmark, da jeg var 13 år, hvor vi flyttede til Nykøbing Falster, hvor min far oprindeligt som barn kommer fra. Hvordan husker du tiden, når du leger med andre børn? Du sagde Qaanaaq, Savisuq. Hvordan husker du det? Altså, jeg husker det som en... Og det her, det kan jo godt lyde sådan måske lidt floskel, eller... Jeg husker det som en utrolig lykkelig barndom. Jeg er så heldig, at jeg aldrig har haft problemer med at flytte. Jeg falder meget hurtigt til et nyt sted, og jeg får meget ofte hurtigt, ikke mange venner, men jeg får meget, meget hurtigt gode venner. Så jeg husker tiden, både Qaqortoq og Pituffik, og også da vi flyttede til Danmark, som for mig meget lykkelig, og faktisk uden de store bekymringer. Fordi jeg netop altid var omgivet af min familie og legekammerater. Jeg husker det som en meget, meget spændende barndom, og så var vi utrolig meget udenfor altid. Mine forældre havde den holdning, at hvis vejret på den mindste måde var ok, så leger man udenfor. Så selv i mørketiden i Nordgrønland, der blev vi jo gennet udenfor at lege på basen. Altså, hvis børn kan lege udenfor i Qaanaaq og Savisuq, hvorfor skulle de så ikke kunne gøre det på Pituffik? Så min far han sørgede bare for at montere en stor projektør på det hus, vi boede i, og så legede vi udenfor. Og så lærte vi bare, ligesom som alle andre børn i Nordgrønland, at hvis vi begynder at få frostbidmærker i kinderne og på næsen, så skulle vi lige ind og tøse op igen, ikke? Men ellers så var det en barndom præget af rigtig meget udendørsliv hele tiden. Hvad med sprog? Der er ingen tvivl om, at mit engelske blev rigtig, rigtig godt. Til gengæld så må jeg erkende, at det ærger mig dybt, at jeg aldrig er blevet god til grønlandsk. Jeg har alle mulige undskyldninger for, hvorfor jeg ikke er blevet god til grønlandsk, men jeg har været uheldig på den måde, at jeg har ramlet ind i et skolesystem, som ellers har givet mig en rigtig, rigtig god ballast til der, hvor jeg står i dag. Men det var et skolesystem, der ikke prioriterede det grønlandske. Den dag i dag kan jeg stadigvæk undre mig over, hvad er det for en pædagogisk linje, der gør, at man vælger ikke at undervise en flok børn i landets eget sprog. Altså i de sammenlagt 7 år, jeg har gået i folkeskolen i Grønland, både da staten havde ansvaret, og da hjemmestyret fik ansvaret i 79, har jeg sammenlagt haft 0 timers undervisning i grønlandsk. Som barn passer det mig fint. Jeg har aldrig brudt mig om sprogundervisning. Det må jeg blankt erkende. Så som barn var det ikke noget, der ærgede mig. Men i dag ærger det mig, at man ikke tvang mig til at have 2, 4, 6 timers grønlandsk undervisning om ugen. Jeg kan huske, at mine forældre i forbindelse med hjemmestyrets indførsel i 79, der kan jeg huske, at mine forældre talte om, at det bliver rart, når skolesystemet bliver overtaget. Fordi så kan min lillebror og jeg få noget grønlandsk undervisning. Men det skete aldrig. Der kom ikke grønlandsk undervisning til os. Så mit grønlandske er ret dårligt.
Til gengæld blev mit engelsk ret godt på basen, fordi at mine forældre havde meget, meget stor kontakt med de amerikanske soldater. Og selvom jeg som barn havde masser af grønlandske legekammerater, så skete der altså bare det, at når du som barn opdager, at mine grønlandske legekammeraters danske var bedre end mit grønlandske, så endte det jo med, at legesproget, det blev dansk. Så derfor så fik jeg ikke rigtig lært ret meget som barn. Jeg har faktisk lært mere grønlandsk, da mine jævnaldrende her i Nuuk, da jeg flyttede tilbage til Nuuk, og da mine jævnaldrende her i Nuuk begyndte at få børn, og mine venner begyndte at lære deres børn at tale. Hvor der begyndte jeg ligesom at få et større ordforråd. Jeg er stadigvæk rigtig, rigtig dårlig til at sætte ordene sammen. Men mit ordforråd blev større i forbindelse med, at mine gode venner lærte deres børn at tale. At jeg så indimellem stadigvæk den dag i dag bliver drillet af mine venner over, at jeg nogle gange, hvis jeg slår over og prøver at tale grønlandsk, så bliver det meget sådan lidt baby-grønlandsk. Men folk forstår da, hvad jeg siger. Hvordan kan du huske dengang, I flyttede tilbage til Danmark? Det står mig ret klart. Og allerede, det er noget, min mor har fortalt mig. Jeg kan ikke selv huske det. Jeg kan huske følelsen, men min mor fortæller mig, at jeg allerede i flyet fra Pituffik til Kastrup, der meddelte jeg mine forældre, at jeg har det meget fint med at flytte til Danmark. For mig var det lidt, fordi jeg kun var 5 år, da jeg flyttede fra Danmark, så var Danmark for mig, det var sådan lidt et ferieland. Det var lidt som at flytte til Mallorca. Jeg kendte kun Danmark som et sted, hvor man tog på ferie. Men jeg meddelte mine forældre allerede i flyet på vej til Danmark, at når jeg en dag selv bestemmer og har fået mig en uddannelse, så flytter jeg hjem til Grønland igen. Og selvfølgelig tager mine forældre ikke det nødvendigvis særlig alvorligt, også fordi at jeg var ikke ked af det. Jeg havde det fint med at flytte til Danmark, men jeg ville gerne tilbage til Grønland. Og den der fornemmelse af at forlade Grønland, det var bare noget midlertidigt. Den husker jeg meget tydeligt. Jeg tror også, at hvis du spørger mine gamle klassekammerater fra de sidste par år i folkeskolen i Danmark, og gymnasiet, og for den sags skyld også universitetet, så vil de alle sammen sige, at jeg talte rigtig meget om Grønland. I folkeskolen holdt jeg foredrag om Grønland, og jeg talte om, at jeg skulle tilbage til Grønland. Det tror jeg, de vil sige alle sammen. Og jeg kan også godt gætte på, at de nok også vil sige, at jeg sagde, at jeg ville tilbage og arbejde i politiet i Grønland. Du brugte lige ordet hjem til Grønland. Jeg har også printet den, fordi du har sagt det før. Hvorfor sagde du hjem til Grønland? Fordi Grønland er mit hjem. Jeg er så heldig, at jeg føler mig grønlandsk. Jeg er ikke inuit. Det kan jeg godt. Det må jeg indrømme. Mine forældre er danske, men jeg har så stor en tilknytning til Grønland, og jeg har boet klart størstedelen af mit liv i Grønland. Så jeg føler, at Grønland er mit land og mit hjem. Samtidig med det, så føler jeg mig også dansk. Jeg føler mig ikke halv af hver, men min følelse, det kan godt være, at det lyder som noget vrøvl, men min følelse inde i mig, det er, at jeg er både og. Jeg er 100% grønlandsk, og jeg er 100% dansk. Og fordi at det er i Grønland, jeg har mit hjem, og jeg har mit liv, så er Grønland hjem. Jeg er en af det, selv da jeg var flyfrisk, om jeg så må sige, som voksen tilbage i 99, da jeg kom tilbage til Grønland som voksen, der brugte jeg ikke udtrykket hjem om Danmark. Det er ikke noget, jeg har tænkt over, men det er bare sådan noget helt naturligt, altså at hjem, det er her. Mm-hmm. I kom hjem, I tog tilbage til Danmark, men du kom tilbage til Grønland igen. Kan du fortælle, hvornår du kom tilbage efter 83? Jeg kom tilbage til Grønland i 99, og der valgte jeg at flytte til Nuuk, og det var egentlig mest fordi, at det var der, det var muligt at få en stilling i politiet. Jeg havde aldrig været i Nuuk før. For mig, der var opvokset i Sydgrønland og Nordgrønland, der var Nuuk den der lidt mystiske storby, der lå der i Sydvestgrønland, men som man jo ikke havde besøgt som barn. Men efter jeg havde taget min uddannelse i Danmark, og jeg havde haft mit første tjenestested det var i Næstved politi,
hvor jeg var i 3 år, så var muligheden der lige pludselig for at søge til Grønland. Og så har jeg søgt en stilling hos Grønlands politi her tilbage i 99, som jeg fik, og så flyttede jeg ellers hjem til Grønland. Hvordan kan du huske, da du kom tilbage til Grønland? Jeg kan simpelthen, og det kan godt være, det lyder mærkeligt, fordi jeg havde været væk i 16 år, men allerede da jeg først samme eftermiddag, som jeg var landet med flyet, gik en tur i strålende solskin. Det har været lige omkring 1. august 99. Gik en tur i strålende solskin her i Nuuk, for ligesom at lære den der nye by at kende, som jeg aldrig havde været i før. Der kunne jeg genkende duften. Duften af Grønland. Den friske luft. Og det var nok det, der gav mig allerstørst kan man sige, bekræftelse på, at jeg var havnet det rigtige sted. Det bliver jo så heller ikke på nogen måde værre af, at jeg havde en vakantbolig op på Radiofjeldet op i blok 15. At samme morgen kunne jeg jo sidde op på blok 15 og se pukkelvalerne i fjorden. Og der kunne jeg så bare mærke, at det her det var den rigtige beslutning at tage tilbage. Du blev jurist i 1995 i Aarhus. Ja. Hvor meget har Grønland fyldt dig i hjernen, selvom du boede i Danmark? Det var der hele tiden. I de der 5 år, jeg læste i Aarhus, der boede jeg på kollegie i alle årene. Og lige så vel som hvis du spurgte mine gamle skolekammerater, så tror jeg også, hvis du spurgte mine gamle kollegievenner, at jeg talte om Grønland. Vi sad faktisk, det var noget, en af mine gamle kollegiekammerater mindede mig på for nogle år siden, at vi sad faktisk på et tidspunkt på kollegiet i Aarhus og talte om, sådan lidt for sjov, hvilken stilling har vi den dag, vi går på pension. Og der var både folk, der mente, at de ville gå på pension fra en stilling som overlæge på Skejby sygehus osv. Og der fik jeg at vide, at jeg havde sagt, at jeg ville gå på pension fra politidirektørstillingen i Grønland. Hvor meget i dine tanker har Grønland fyldt? Altså når de der år i 16 år? Jeg gik jo ikke at tænke på Grønland hele tiden. Det gør man ikke i den alder. Men jeg fulgte med i alt, hvad der foregik i medierne. Noget af det første, jeg kan huske, jeg fulgte med i, efter vi var kommet til Danmark i 83, det var debatten om flag. Om Grønland skulle have sit eget flag. Det var også en debat, der jo havde været i en årrække frem til det tidspunkt. Så jeg har fulgt med i nyhederne om Grønland hele tiden. Jeg har haft en fokus, også i mit studie, haft en fokus på den Grønlands lovgivning. Det er ikke altid lige nemt at sidde i Danmark og prøve at holde styr på Grønlands lovgivning, men jeg har haft en fokus på det også. Og så har jeg fulgt med, kan jeg huske, i flypriserne ved at rejse til Grønland. Fordi der som ung studerende ville jeg rigtig gerne til Grønland. Men jeg opgav simpelthen, på grund af, hvad flypriserne kostede. Jeg rejste jorden rundt tilbage i 94, tog jeg et års orlov fra mit studie, og så brugte jeg 7 måneder på at rejse jorden rundt. Og i den forbindelse var jeg jo selvfølgelig ude og skulle købe flybilletter, og der opdagede jeg, at de billetter, jeg købte for at flyve jorden rundt, kostede stort set det samme, som hvis jeg bare havde købt en returbillet til Grønland. Så det blev for dyrt at skulle til Grønland. Så jeg tog simpelthen en beslutning om, det må vente til, at jeg arbejdsmæssigt kan søge en stilling i Grønland. Men Grønland fyldte noget hele tiden, og jeg har altid læst meget litteratur for Grønland. Især om de gamle polarekspeditioner, Knud Rasmussen, Peter Freuchen og så videre. Fulgt rigtig godt med i, hvad der var litteratur om Sirius-patruljen, og alle sådan nogle ting har jeg fulgt med i. Bjørn, du har lige selv nævnt den grønlandske flag. Den fik vi i 85. Du har selv fulgt med. Men grønlandske flag, hvor meget har det fyldt? Nu har vi haft det i 40 år. Altså, for nogle år siden var der faktisk nogle studerende på vores politiskole, der stillede mig lidt det samme spørgsmål. Hvad det grønlandske flag og det danske flag, hvad det betyder for mig. Og jeg har det lidt med flagene på samme måde, som jeg har det med min egen identitet som grønlandsk og dansk.
at jeg har det rigtig godt med begge flag. Jeg er virkelig, virkelig glad for det grønlandske flag. For mig er det grønlandske flag symbolet på Grønland og det grønlandske samfund. Jeg bruger det grønlandske flag på min båd, og vi bruger det i vores hytte. Men til gengæld har jeg det også, jeg har det på samme måde med det danske flag. For eksempel har jeg det lidt sådan, til en fødselsdag, der kan jeg godt lide både at have Dannebrog og det grønlandske flag på bordet. Jeg har symbolikken i det, der hedder splitflaget, altså statens flag, har jeg det rigtig fint med som politiets flag. Så på en eller anden måde, så synes jeg, de mixer godt sammen. Og så er jeg altså personligt rigtig, rigtig glad for, at flagene har de samme farver. Så når jeg ser det røde og hvide, så føler jeg både, at vi taler Grønland og Danmark. Så sige, det grønlandske flag betyder rigtig, rigtig meget for mig, og jeg mærkede det første gang, at man havde indført flagdagen, så man i Danmark flager med det grønlandske flag på vores nationaldag. Og den første flagdag for nogle år siden, der fik jeg en del billeder tilsendt fra venner i Danmark og fra kolleger i Danmark med flaget på top foran primært politistationer, men også foran på Christiansborg og på et par jernbanestationer og sådan noget. Og jeg kunne simpelthen mærke, at jeg blev rørt over, at man i Danmark satte flaget på den måde. Så der, altså uden at jeg er ikke typen, der går sådan og tænker over flaget til daglig og sådan noget, men på en eller anden måde er der noget symbolik i flaget, som jeg rigtig, rigtig godt kan lide. Du kom til Grønland 99, men du har været i Grønland fast de sidste 15 år, hvis jeg har ret. Ja, 16. 16 år. Ja. Over halvdelen af dit liv har du boet i Grønland. Hvad siger din familie om det? Venner? Jeg siger, min far lever ikke længere, men jeg taler med min mor om det. Og jeg har en klar fornemmelse af, at min far, da han levede, og i dag min mor, begge to har den opfattelse af, at de er virkelig, virkelig glade for, at deres beslutning tilbage i begyndelsen af 70'erne om at flytte til Grønland, har haft så stor en betydning for mig. Jeg tror egentlig, at mine forældre har fuldstændig den samme tilgang til tingene, som de fleste forældre har her i verden. At hvis børnene er glade, så er forældrene også glade. Dermed ikke sagt, at min mor ikke synes, jeg er langt væk. Navnlig her, hvor hun er blevet ældre. Og især i den periode, hvor min far var meget dårlig, inden han døde, der kan jeg da godt mærke, at det var da et savn at være langt væk. Men sådan er det jo på mange områder. Der findes masser af mennesker, der bor langt væk. Sådan er det jo også fra folk, der bor i Upernavik, der har familie i Nanortalik. Det er ikke noget særligt grønlandsdansk. Det er et vilkår i verden for dem, der vælger at rejse lidt væk, og det bliver jo mere og mere almindeligt. Men selvfølgelig er der et savn. Men jeg oplever på ingen måde, at min familie i Danmark, hverken min mor eller min lillebror og hans familie, jeg oplever på ingen måde et pres for, at nu er det vist også på tide at rejse til Danmark. Det har jeg aldrig oplevet. De ved jo, hvor glad jeg er for Grønland, så det tror jeg tror aldrig, de vil bede mig om det. Men dermed ikke sagt, at vi kan sagtens tale om, at det nogle gange er en udfordring, at jeg er langt væk. Altså i den periode, hvor min far var syg, var det jo min lillebror og hans familie, der ofte var dem, der måtte tage kan man sige, det meste af kontakten. Det må jeg erkende. Hvis vi lige kommer tilbage, føler du dig mere respekteret, fordi du har boet i Grønland i så mange år? Jeg ved ikke, om jeg føler mig mere respekteret, men jeg føler nok, at jeg nogle gange føler mig mere forstået. Jeg siger, og det er jo nok noget, der går gensidigt, men der er ingen tvivl om, at jeg oplever at man lytter til, hvad jeg siger, nok på en lidt anden måde, end hvis lige jeg var landet med flyet. Jeg er godt nok, som vi snakkede om før, dårlig til sproget.
Men jeg tror, jeg har en forholdsvis god kulturforståelse, og har en ret stor respekt for både grønlandsk og dansk, og for den skyld også færøsk kultur. Og jeg tror godt, at man kan mærke, det håber jeg i hvert fald, at jeg på en eller anden måde prøver at tage højde for alle kulturerne, og også nogle gange lidt være brobygger mellem kulturerne. Du er politimester. Den her tid, du har været her, hvis vi lige kommer ind til den her stilling, du har, er der kommet nogle ændringer i de der mange år, du har boet i Grønland? Ja, det er der. Hvis vi går helt tilbage til min barndom, så er der ingen tvivl om, at der er helt klart er sket en positiv udvikling. Helt generelt i hele samfundet. Hvis vi nu skal se på min tid som voksen i Grønland siden 99, så er der også sket, oplevede jeg også en udvikling. Og hvis vi ser ind på det område, politiet arbejder med, så oplever jeg helt klart en positiv udvikling i samfundet. Jeg må så samtidig også erkende, at jeg synes slet ikke, det går hurtigt nok. Der er jeg utålmodig på samfundets vegne. Vi har nogle gevaldige sociale problemer, synes jeg. Vi har mange børn, der er omsorgssvigtet. Og dem møder mine kolleger dag ud og dag ind. Så jeg vil rigtig, rigtig gerne have, at det gik meget stærkere. Og jeg vil næsten sige, hvis vi skal se sådan, bare med 1 års spring, så synes jeg ikke rigtigt, at jeg kan se en udvikling. Men hvis vi deler det op i 5-årsperioder, så er der ingen tvivl om, at det går den rigtige vej. Så sige, jo, jeg har oplevet en udvikling, den har været positiv, men jeg oplever også nogle områder, hvor jeg synes, vi som samlet samfund slet ikke gør det, vi burde gøre. Og hvor jeg vil mene, at vi, hvis vi ellers satte os ned og lavede en målrettet indsats, faktisk ville kunne gøre en forskel hurtigere, end der sker nu. Hvad burde vi gøre så? Jeg synes umiddelbart, at vi i større grad burde tale højt om nogle af vores udfordringer. Jeg oplever ikke, at vi taler om sociale udfordringer og omsorgssvigt i nær den grad, jeg mener, emnet fortjener. Jeg synes, vi burde tale om udfordringer omkring alkohol meget mere, end vi gør. Jeg oplever egentlig, at det nogle gange lidt bliver tidet ihjel, det her emne. Og det kunne jeg rigtig godt tænke mig, at vi bliver bedre til at tale højt om. Fordi det må ligesom være første skridt til, at vi rent faktisk får gjort noget ved det. Et bevis på, at vi som samfund godt kan det her, det er jo den måde, at vi gennem de sidste, skal vi sige, 10 år har fået brudt tabuet vedrørende seksuelt misbrug af børn. Et frygteligt emne. Men det er faktisk lykkedes ikke 100%, men i stor grad at få brudt tabuet, som de her frygtelige sager nu kommer op til overfladen, så der er nogen, der kan få noget hjælp. Og det har vi faktisk som samfund lykkedes os at ture tale om det her. Og jeg kunne godt tænke mig den samme debat om sociale udfordringer, alkoholproblemer, i langt, langt højere grad, end vi gør i dag. Du er chef for mange politider i Grønland. Vi lever i 18 byer og mange bygder. Vi kender meget hinanden. Alle kender nærmest hinanden. Det kender du selv. Dine kolleger, dine medarbejdere, de må også møde mange af dem de kender. Hvordan løfter du det op? Det aller vigtigste, det tror jeg, det er, at jeg anerkender, at det her, det er ikke nemt. Fordi du har fuldstændig ret. Selv i Nuuk med 20.000 indbyggere oplever vi hele tiden at møde folk, vi kender. Så kan man godt sætte sig ind, at dem, der arbejder som politifolk ude i de mindre byer, bygderne, de bliver hele tiden konfronteret med det, at de kender dem, de arbejder imellem. Og de har mentalt vanskeligt ved nogle gange at holde fri. Fordi selv når de har fri, så bliver de jo genkendt som betjenten. Og hvis der sker et eller andet ud over det sædvanlige, så forventer befolkningen, at betjenten han må gøre noget. Og det gælder ligegyldigt om det er en ung politiassistent i Uummannaq,
eller om det er mig i mine slidte kopperbukser, der går til bageren lørdag formiddag her i Nuuk. Vi bliver genkendt, og man forventer, at man gør noget, hvis der sker noget ud over det sædvanlige. Og selvom der ikke sker noget, så ligger det på en eller anden måde et mentalt pres på medarbejderne. Og jeg tror, det er virkelig vigtigt, at man som ledelse anerkender, at det her er et problem. Et problem, vi skal turde tale om. Og så sige, og hvad kan vi så gøre for at kompensere for det? Fordi vi kan ikke... Det er et vilkår. Det er sådan, det er. Men hvad skal vi gøre for at på en eller anden måde så kompensere for det? Og det kan vi blandt andet gøre ved at forsøge at få lidt flere medarbejdere ud til især de lidt mindre steder. Vi kan kompensere ved det ved at have psykologiske støttetiltag via Rigspolitiets psykologtjeneste og andre former for støttetiltag, og så vi kan få talt om det her. Og så skal vi også være opmærksom på, at der indimellem så kan medarbejderne godt have behov for at søge om at blive flyttet rundt mellem tjenestestederne, hvis det er det, de ønsker. Jeg oplever, at der er mange medarbejdere, de trives faktisk fint med det her nære, men der er andre, der synes, det er svært. Og det skal vi som ledelse være opmærksom på. Nu skal vi lige tilbage til dig, Bjørn. Altså, jeg har sagt, du har boet i Grønland mere end halvdelen i dit liv. Nu lægger vi lige den her politimesteren til hylden. Jeg har lige lagt den grønlandske flag. Hvad med, hvis jeg lægger den her, der står så fuck. Så fuck. Altså, jeg bliver næsten helt rørt nu, at du har fundet Safak frem. Ja. Jeg kan jo sidde her og undre mig over, hvor har du det fra? Jeg har researchet. Ja, Safak, siden jeg var helt lille dreng, siden mine forældre købte vores første båd tilbage i 76, der har min forældres båd altid heddet Safak. Fordi at det er en lynhurtig fugl, der flyver lynhurtigt hen over vandet. Og det har altid været min forældres bådnavn. Både i Grønland, men også da vi i 83 flyttede til Danmark og fik båd i Danmark, der har min forældres båd altid heddet Safak. Da jeg så købte min første båd i 99 her i Nuuk, der kunne jeg jo ikke kalde den Safak, fordi Safak lå nede i Toreby Sejlklub i Nykøbing Falster. Men jeg brugte samme idé at sige, okay, min båd skal have et navn fra et dyr fra havet. Så min første båd blev døbt Asluk, og jeg har haft både, der hedder Nisa og Nanok. Men da mine forældre besluttede sig for en 10 år siden, at de nu synes det var vanskeligt at have båd, så spurgte jeg min far, er det ok, hvis jeg overtager Safak-navnet til min båd? Og han fik jo nærmest tårer i øjnene, da jeg spurgte ham om det. Og jeg fik deres gamle træudskårne navneskilte fik jeg overdraget, så jeg ligesom officielt kunne få navnet Safak til båden her i Nuuk. Ja. Hvad med, hvis du møder dig selv en yngre udgave af Bjørn? Det spørger jeg alle mine gæster. Hvad vil du sige til den unge Bjørn? Hvad vil du gerne rette, hvis det var? Nu bliver det jo meget personligt. Det er meget personligt. Hvis jeg skal være helt ærlig, så vil jeg nok have rådet den unge mig til at være knap så bekymret for at springe ud som homoseksuel. Fordi jeg har oplevet, at da jeg så endelig gjorde det, så var det fuldstændig uproblematisk. Både i relation til venner og familie og mine kolleger. Fuldstændig uproblematisk. Det råd ville jeg godt have haft fra mig selv for mange år siden. Så du ville ellers gerne have sprunget måske tidligere? Ja. Fremtiden, tiden den flyver. Fremtiden, hvad er dine planer for fremtiden? Altså, hvis jeg styrer den fuldstændig, så skal der ikke ændres på ret meget i forhold til i dag. Der er ingen tvivl om, at jeg rigtig, rigtig gerne vil fortsætte med at arbejde med det, jeg gør nu.
Jeg er rigtig, rigtig glad for mit liv, som det ser ud i dag. Så jeg har ikke lyst til at ændre på ret meget. Jeg må da bare også sådan have med i baghovedet, at den måde, jeg er ansat på, det er, at jeg er åremålsansat. Så min ansættelse skal op til revision med jævne mellemrum, hvor man overvejer, om jeg skal fortsætte. Og nu hvor jeg har haft jobbet i 15-16 år, så kan jeg jo godt regne ud, at man med meget stor rette kan have nogle overvejelser om, på et tidspunkt skal der friske øjne til. Så det er jo ikke sikkert, at jeg selv 100% kan bestemme, om hvordan fremtiden skal se ud, rent arbejdsmæssigt i hvert fald. Men jeg er utrolig glad for mine kolleger. Jeg er utrolig glad for den organisation, jeg arbejder for, og jeg er ret stolt over, hvad mine kolleger laver i Grønland hver eneste dag. Så hvis jeg selv skal bestemme, så fortsætter det, som det gør nu. Og så må vi jo ellers se, om jeg kan blive tvunget til at skulle træffe andre beslutninger. Vil du stadigvæk bo i Grønland? Ja, altså nu der er jo, altså jeg er 55 år, og der er en del år til, jeg ser mig selv som pensionist. Så der er ingen tvivl om, at jeg vil bo i Grønland. Hvad der skal, nu, jeg er jo ikke den eneste, der skal bestemme det. Jeg har jo også en kæreste, der har noget at skulle have sagt. Men jeg er sikker på, at jeg vil blive boende i Grønland. Det kan godt være, at når jeg bliver en ældre mand, når jeg bliver pensionist, så kan det godt være, at jeg vil bo begge steder. Det kan godt være at sige, der er også en økonomisk vinkel af det her, ikke? Men hvis vi nu prøver at glemme økonomien lidt, så kunne jeg nok synes, det var ret ideelt, hvis jeg kunne have en lille bolig, både i et sted i Danmark og i Nuuk, så jeg lidt kunne veksle mellem tingene. Jeg skal da også altså være åben for, at jeg bliver jo ældre og ældre, og som pensionist kan man også godt have nogle behov for noget sundhedsvæsen, som alt andet lige måske på nogle områder vil jeg kunne få et tilbud i Danmark, som kan hjælpe mig bedre end her. Så jeg har de fuldstændig samme overvejelser, som alle andre har, ikke? Men i den ideelle verden, så vil jeg nok egentlig gerne bo både i Grønland og Danmark. Jeg vil have det meget, meget underligt ved at sige, nu kapper vi båndene til Grønland, og så nu bor man i Danmark. Jeg bliver nødt til at have begge muligheder. Jeg har svært ved at forestille mig, at hvis jeg, altså i hvert fald så længe jeg er nogenlunde sund og rask, så har jeg svært ved at forestille mig ikke at sætte mig ud i min båd og sejle ud og fiske fjeldørreder. Jeg har svært ved at forestille mig, at jeg ikke skal have hytten inde i fjorden og være i, så længe jeg er sund og rask. Ligegyldigt om jeg bor i Nuuk, eller om jeg bor i et eller andet mærkeligt sted i Danmark. Rune, når du hører den her sang, hvad for nogle følelser får du? I Danmark er jeg født. Så jeg siger, der får jeg nok de samme følelser, som når jeg hører den grønlandske nationalsang. At jeg føler mig ret tæt. Jeg er en type, der er sådan lidt gammeldags, glad for fædrelandet og sådan nogle ting. Og der er ingen tvivl om, at når jeg hører den sang, så bliver jeg en lidt gammeldags rørt dansker. Jeg synes, det er en meget, meget smuk sang. Det er ikke sådan, at jeg går og tænker på den sang sådan hele tiden, men der er ingen tvivl om, at jeg bliver glad for kongeriget, når jeg hører den sang. Det er ikke sådan, at jeg skelner ikke de forskellige lande i rigsfællesskabet på den måde, men der er ingen tvivl om, at jeg bliver sådan lidt rørt, når jeg hører en sang som den. Ja. Bjørn, tusind tak, fordi du kan komme. Og god vind med det hele. Tusind tak skal du have. Ja. Og vi siger tak til alle seerne. God aften.